Yes, det er rigtig godt. Velkommen til Flip the Classroom, som vi skal køre nu her med sådan noget Pythagoras. Det kan jeg lige skrive. Pythagoras. Er I med? Det er der spurgt. Ja, det tror jeg nok, ja. Det første vi skal gøre, det er at bevise det her. Pythagoras han siger, AN plus BN er lige med CN. Det vi kører hernede, det er, at jeg har simpelthen tegnet det ind med trekanter i ved. Pythagoras sætning, der gælder nemlig, at det er ved retvinklede trekanter, hvor vi har sin A og sin B og sin C. Så har jeg så tegnet det heroppe op, hvor du har A, B, C. Og det har vi således hele vejen rundt. Inden vi kan bevise noget her, så er vi simpelthen nødt til lige at bevise, at det her i midten, det er et kvadrat. Et kvadrat, det er kendetegnet ved, at det har rette vinkler herinde. Så det er den vinkel her, hvor jeg skrev spørgsmålstegn, de skal have sikkerhed for rent faktisk er 90. Vi kender den her vinkel som 90 minus V, fordi vi kalder A-vinklen herop, eller vinklen her ved A og C, den kalder vi for V. Ligesådan her. Så har vi altså, at den her er 90 grader. Vi ved, at der er 180 i alt i en trekant. Og så har vi to vinkler, vi ikke kender. Den ene her V, den anden her så 90, som er den mængde, der ligesom er tilbage af vinkelsummen på 180 minus vinklen V. Det vi så gør, det er, at vi siger hernede, der har vi en ret linje. Den er 180 grader. Så skal vi så have hit ud af spørgsmålstegnet. Og der skal vi jo så ellers bare trække fra sådan set, for at hit ud af, hvad den er. Så det er minus V, og det er minus 90 minus V. Og det er altså lige med spørgsmålstegn, som er det, vi vil hit jo. Ja, og så kører vi altså bare derudad, som man siger. Hvor vi simpelthen skal have isoleret. Og der går vi videre hernede. Og det vi så hitter frem til, det er, at spørgsmålstegnet her, minus V, det er væk, det er umætte, som man siger. Nej, det passer der ikke. Upsan, der var lige en mindre fejl. Der skal selvfølgelig være en parentes rundt om det her, fordi som I ser her, den her vinklen her, 90 minus V, der ser I vigtigheden af at huske parenteserne. Fordi nu skal vi jo så gange minus ind, og så bliver det her til plus og til plus. Vi prøver 180 her, minus V, minus 90, plus V, er lige med spørgsmålstegn. Nu kalder jeg det her spørgsmålstegn. Vi burde måske kalde det X, fordi det er jo det, vi bruger, når vi laver ligninger. Det tager vi en anden gang. Vi fortsætter. Minus V plus V, de går ud med hverandre. Således. Så har vi 180 grader minus 90, og det er også grader. Og så finder vi ud af, her er spørgsmålstegnen. Det bliver 180 minus 90, og hvad er det? Ja, det tror jeg da nok I alle sammen ved. Det er 90 jo. Så nu ved vi altså, at den her vinkel, den er 90 grader. Det må nødvendigvis gælde for de andre op, fordi som I kan se, så er det faktisk de samme vinkler, vi har hele vejen rundt. Således ved vi nu, at det her er et kvadrat. Der kan vi så gå videre nu, fordi det vi så gør, det er, at vi tager det store kvadrat her, som jo er A plus B gange A plus B. Det skriver vi sådan her. A plus B gange A plus B. Whoopsie. Så har vi det. Det er kvadrat i midten her. Som vi så skal hitte frem til nu. Det er C i anden. C i anden. Upsen. Det store kvadrat, det kan så skrives som C i anden. Det er det i midten. Så skal vi have plusset 4 trekanter, som er dem vi har her. Så vi skal bruge formlen for areal af en trekant. Så hvis vi skal skrive det store ved hjælp af C i anden, så skal vi plusse 4 gange areal af en trekant. Det er halv højde gange grundlinje. Halv højden, den ved vi her. Den ses, den er B. Vi kan også bruge den her. Vi kan også bruge den her, hvor B er. B er således højden. A er grundlinjen. Så halv gange B gange A. Opsand. Så de her to, A plus B gange A plus B, er faktisk lige med C i anden plus 4 gange halv B
gange A. Det prøver vi nu lige at skrive ud. Jeg visker. A plus B gange A plus B. Det kan vi skrive sådan her. A'n plus B'n plus det dobbelte produkt. Det er den gode gamle læresætning om noget med produktet af en toledt størrelse. Der mangler lige sådan det andet der jo. Det har der nær glemt. Og det er så lige med C'n plus 4 gange her. Ved du hvad, vi gange 4 ind med det samme? Fordi ved du hvad, vi har sgu lidt travlt. Upsan. 4 gange en halv. Og det ved jeg da nok. Så ganger man bare i toppen og lader nævneren stå, så står der 4 halve. Det er 2. 2 gange A stadigvæk jo. A. B var det jo. Og B og A også. Sådan der. Upsan. Nej, for helvede. Jeg har da aldrig set noget lignende, så kan vi jo minus. Med 2 A, B på begge sider. Upsan. Upsan. Så står der kratralme tilbage her. A'en plus B'en er lige med C'en. Hvad satan? Ham Pythagoras, han kunne alligevel noget. Så fik vi del ralme bevist ham Pythagoras' sætning der. Det vi så skal nu, det er, nu skal vi selvfølgelig arbejde lidt med det, når I kommer i skole på mandag. Jeg foreslår, at vi spiller lidt fodbold. Nogle gange så bliver der jo dømt straffe. Jeg tegner. Her har vi et mål. Bum. Her er straffepletten. Så skal man skyde herfra med bolden. Ind i... Jeg tegner lige her. Ej, vi kan lige så godt lave det ordentligt, når nu vi er i gang. Yes. Man vil rigtig gerne have sat den op i krogen heroppe. Op i krydset, som vi siger. For at vide, hvor langt der er op til krydset. Altså, hvor meget fart du lige skal have på sparket, du ved. Så er vi simpelthen nødt til lige at måle. Vi måler ind til stolpen her. Normalt så er der jo 11 meter fra stregen. Men ind til stolpen her, den er jo lidt længere. Så vi må ud og måle den på mandag. Ude på boldbanen. Yes. Stolpen her, den måler vi skismål i. Men lurer mig om ikke, den er 2,80 meter. Vi får se. Så har vi altså lige pludselig her. Upsan. En grundlinje. En højde. Den her vinkel, stolpen, den står altså lige ret op og ned. Altså er vinklen her. Den er ret. Det vil jeg godt afsløre. Ja, så kan I måske tænke jer til resten, som man siger. Fordi vi vil gerne have afstanden hele vejen op til krog i her, du. Så faktisk, så kan I måske se noget her. Pythagoras' sætning. Den skal i anvendelse. Ja, jeg tænker, at I kan gå og overveje lidt. I er velkommen til at gå ud og måle i weekenden, men ellers så ses vi mandag. Kan I have det?